Hej. Velkommen til videoen her. Det bliver en meget kort video. Jeg vil bare lige vise dig lidt om at lægge en fin bund til, ja, til det videre forløb af maleriet her. Det her det er 80-80, og når jeg starter ud med bund, så laver jeg både lidt groft, altså med nogle store spartler, for ligesom at komme hurtigt rundt om bunden, men også en masse forskellige pensler. Det er mere sådan til, når du når, hvad kan man sige, længere i processen, så er det rigtig smart at have forskellige tykkelser og størrelser, fordi det giver noget liv i maleriet, at du har forskellige tykkelser på penslerne. Ja, jeg går bare i gang. Ja, hvis jeg kunne få den her op. Jeg tror, jeg tager en anden her. Så bliver det lidt med den grove her, bare for at, hvad kan man sige, at få fyldt det ud. Det vigtigste for mig, når jeg lægger en bund, det er, at hele lærredet er fyldt. Der skal ikke være, hvad kan man sige, sådan nogle pletter indimellem. Fordi hvis nu jeg får lavet noget rigtig fedt, og du ikke får dækket hele bunden, så senere hen, så er jeg nødt til at køre over det, fordi den detalje vil så være væk, netop fordi jeg synes, at bunden skal være helt fyldt ud, inden jeg ligesom synes, at jeg har arbejdet på det hele. Så det er det vigtigste for mig, når jeg starter ud, det er simpelthen, at jeg får dækket bunden 100%. Sort, hvid har jeg altid min bund for at have kontrasterne. Så kan du senere hen skrue op og ned for det, kan man sige, i forhold til, hvad for nogle andre farver du vælger at arbejde med. Men fra starten af, der har jeg primært altid sort og hvid, eller i hvert fald mørk og lys altid for at have kontrasterne. Lys, mørk og så en måske to andre farver på bunden. Jeg ved godt, nu arbejder jeg jo vådt i vådt her, og det vil blive et lille mix, fordi lige så snart jeg ryger ind over den sorte, jamen så får den jo en grå farve. Men det retter jeg selvfølgelig senere hen i processen. Igen, det vigtigste det er, at jeg får fyldt min bund ud. Og jeg kan egentlig også meget godt lide nogle gange, at der ligesom kommer et mix, fordi det er jo en farve, du ikke bare får ud af en tube. Så det giver faktisk nogle mange meget sjove nuancer en gang imellem. Det kan jeg meget godt lide. Lægger jeg lidt af den brune over den sorte, fordi jeg kan meget godt lide det mix, som den brune og sorte giver. Det synes jeg er en flot farve. Så sørger jeg bare for at få kørt ud i alle kanter her, så vi kan få hele lærredet fyldt ud. Du kan selvfølgelig også fylde, hvad kan man sige, noget af det sidste ud efterfølgende, men ja, det er i hvert fald min måde at arbejde på. Jeg kan godt lide det der med, at jeg ved fra starten af, der har jeg fået dækket alt. Så når jeg kommer videre i processen, så behøver jeg ikke bekymre mig om, at der lige pludselig er nogle huller. Så det er jo, ja, det er hvordan du arbejder bedst.
Og hvis ikke du kan lide, hvad kan man sige, alt det, du får mixet, jamen så skal du sørge for, at de første lag, du lige lagde med spartlen, at de skal være knastørre, når du fortsætter. Det er jo også en fin måde at gøre det på. Jeg kommer ret meget lyst på fra starten, fordi det er altid nemmere jo at komme oven på den hvide end på de mørke farver. Så på en eller anden måde, så gør du det lidt nemmere for dig selv, når du starter ud med meget lyst. Sådan. Den der kunne vi godt bruge. Vi har fået lidt ekstra farve i maleriet her. Eller på bunden. Den her sienna, den er også super flot til de sorte farver. Den bliver rigtig, rigtig brændt og fin. Sådan. Kan du godt lide effekter med streger og sådan noget, så gør endelig lidt. Nu når det er vådt, det kan du udnytte til bunden. Det er ikke sikkert, at du kommer til at have glæde af det. Det kommer an på, hvor meget du kommer ovenpå, men det kunne være. Sådan der. Så er min bund sådan set færdig, og den skal tørre, før jeg så kan arbejde videre med de her farver, og hvad jeg nu vælger at fortsætte med. Farverne, jeg bruger, det er system 3 primært. Så bruger jeg Amsterdam, og så bruger jeg de små tuber, som hedder Kryla. Dem kan jeg rigtig godt lide. Det er dem, der er brugt til bunden her. Jeg håber, du kan se det hele der. Ja, det skal bare tørre, og jeg lægger et rigtig godt lag på, fordi så har du altså hjulpet rigtig godt på vej. Du kan se den sorte, hvor tyk det egentlig er. For det første så bliver farven rigtig flot, fordi du får masser af struktur og pigment og farve der. Den er mættet godt, og det hjælper dig i de næste lag, fordi fra nu af så er det jo kun, hvad kan man sige, tyndere lag vi laver. Så vi laver denne her form for lag på lag effekt, så vi har en god dybde på maleriet. Så det var lige en hurtig illustration af en bund, og så vil jeg bare ønske dig en god dag. Hej.